Vil du vise os bilerne og motorcyklerne? Ja, det vil jeg. Og her har jeg nogle af de gamle cykler, hvor jeg kører Skagenløb på. Og noget af det her fladtankløb og Jyllandsløb på. Og der vælger jeg så cyklerne efter, hvad vi skal køre. Den her til venstre, der står HRD på, det er en, jeg bruger til langture. Fordi den har motorkræfterne til det. Så har vi en Singer her. Singer Le Mans. Den købte jeg i 1968. Og jeg er nummer 2 ejer på den. Den har kørt her i byen alle sine dage. Det var en frue Bækholm, som hun hed. Hun fik den af hendes far som 18-års fødselsdagsgave. Og så købte jeg den som sagt i 68. Og på en fantastisk måde. Vi skulle give et tilbud på den. Men jeg fik at vide, at jeg har budt for lidt, så jeg fik den ikke. Men nogle dage efter blev der ringet og sagde, at jeg kunne hente bilen. Og jeg spørger om, hvorfor det, når jeg ikke har budt nok. Men så havde de fundet ud af, at min bedstefar var sognefoged ude noget her Batum. Han havde viet herr og fru Bækholm. Og min far og mor havde stået vidne til det. Og under krigen havde min far solgt en hund til hendes far, og den var de så glad ved, så jeg skulle have bilen. Ja.